Jamen altså, det har jeg helt sikkert, men jeg vil hellere sige, at det er en ordblind mand, du snakker med. Du skal jo til at forklare mig forskellen på det ene og det andet, jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Dobbelt A, altså, jeg kan sgu meget, det er sådan lidt old school på den måde. Det er sgu sådan meget hyggeligt, synes jeg. Så kan også godt lide, når man skal stille noget ind på navigationen, når det bare kommer AA først, i stedet for at man skal hele vejen ned til Å, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Okay, Uffe Holm, han stemmer på Aarhus skal være med dobbelt A. Nej. Det siger ikke. Jeg siger, at det skal staves med Å. Det skal være med Å. Hvorfor ændre noget, der fungerer helt ærligt? Ja, det er præcis. Uffe, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi to har været gamle kollegaer. Du er faktisk min store mentor, lærermester i at gå på casino. Ja, det var da så lidt, at der kom nogle penge ud af det. Ja, jeg vandt jo 2300 kroner, men forskellen på dig og mig, det er, at jeg er jo jyde, så jeg trak mig. Så jeg har 2300 kroner, lad mig komme hjem. Men Uffe, hvad gør han? Han går ind og spiller og vinder, jeg tror 50.000, og så taber du dem alle sammen igen. Og du er ligeglad. Ja, det er man aldrig ligeglad med, skulle jeg lige så sige, men... Altså, var det godt skuespil? Ja, men altså, skete, ikke? Kan man sige. Uffe Holm... Jeg er jo i chok over det der med Bollo. Altså, jeg kan godt mærke det på dig. Det er jo det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Men prøv at klare, hvor meget lort man skal lave om af kort og vejskilte og... Hvad nu, hvis man har lavet 5.000 t-shirt, hvor det står med Bollo? Kommer borgmesteren så dækker det underskud, eller hvad? Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Men altså, Uffe, der er ingen tvivl om, at hvis du lige laver en krølle på showet næste fredag, og lige får noget dobbelt af Å indover, så er jeg sikker på, at du får folk op af stolen her i Aarhus næste fredag. Jeg kan fortælle, at det bliver jeg nødt til det der nu. Ja. Og det er godt, du siger det. Jeg er lige ude at rejse i 14 dage i efterårsferien her, så jeg aner det ikke. Skal vi sige 1.000 kroner, og næste gang du går på casino til mig, så har vi en handel. Jeg har lige givet dig lidt prep. Prøv at høre, nu skal du have 5 skarpe, Uffe Holm, inden jeg sender dig ud igen. Normalt så er det jo, hvor gammel var du, da du fik dit første kys, men det skifter vi ud med knald. Altså, det er jo Uffe Holm. Du virker ikke som en, der læser ugebladet søndag. Køb det mandag, brænd det tirsdag. Hvornår fik du dit første knald, Uffe Holm? 15 år, bum. Hvad kan få dig til at slukke for dit tv? Ups, det er leje. Så fik I den. Hvad laver du, når du sidder fast i en bilkø? Så, du er jo glad for biler og ligger ofte i overhældingsbanen. Jamen, enten så snakker jeg i telefon, eller så onanerer jeg, og det kan godt ske, at jeg gør begge dele. Og så siger man, at mænd ikke kan multitaske. Ja, præcis. Hvad vil du helst ikke opleve på første date, Uffe Holm? Jeg synes, det er lidt pinligt, hvis han har en større pik end mig. Nej, det er fint nok. Der kommer til at sige noget, jeg ikke var. Det er en hemmelighed. Jeg har sprunget ud af skabet, jo. Hvis du kunne rejse tilbage i tiden, hvad vil du så gerne opleve? Den her situation, hvor ham ministeren, han tager til Norge for at ligesom skal ordne det der olie der, hvor de så bare drikker ham stangstiv. Og for ham så at skrive under på, at Norge tager alle rettighederne på i Nordsøen. Uffe, tak for snakken, og god fornøjelse i Aarhus. Husk det der dobbelt A, Bollo der. Ja, det kigger vi på i hvert fald. Det kigger du lige på.